Velkommen til Hvorfor gik du ikke bare? Det her er del 2 af min samtale med Louise. Inden vi går i gang, skal jeg dog løfte sløret for, at jeg har fået en sponsor, nemlig Next Story. Og Next Story er en sponsor, der har en værdi for dig, fordi jeg ved, at du lytter, er vidensbegærlig, du vil gerne lave selvudvikling, og du ved, at viden er magt. Og måske så vil du også gerne læse noget mere, men har simpelthen ikke tid til det i din hverdag. Og her er Next Story rigtig værdifuld for dig, så derfor har jeg takket ja til at få dem som sponsor, og det er jeg super glad for. Du kan som lytter få 60 dage helt gratis, hvis du går ind på nextstory.dk/januar60. Og det staves altså www.nextory.dk/januar60. Du kan også bruge rabatkoden januar60, når du er derinde, og jeg skal nok skrive link i show notes sammen med rabatkoden. Du kan både bruge rabatkoden, hvis du er ny bruger på Next Story, men du kan faktisk også bruge rabatkoden, hvis du tidligere har fået en gratis periode. De eneste, der ikke kan bruge den, det er, hvis du er betalende kunde i forvejen. Sidste uge, der anbefalede jeg en bog af Christina Kopti, som hedder Den svære kærlighed. I den her uge har jeg to anbefalinger til dig, og to ret forskellige. Den ene hedder Sygeplejersken, en af Danmarks historiens mest spektakulære drabsager. Og det er en bog af Christian Korfiksen, som findes som lydbog inde på Next Story. Og grunden til, at jeg har valgt den, som jo faktisk er true crime om en morsag, det er fordi, man kommer ind i hovedet på en kvindelig drabsmand, som er ekstremt manipulerende og kan få sig selv fremstillet som en helt. Hun har en meget, meget syg tankegang, men gennem den her ekstreme case, kan du få en smag og et indblik i, hvordan sådan nogle her manipulerende mennesker fungerer. Og det synes jeg faktisk er rigtig godt og værdifuldt. Hvis du ikke er til true crime, eller at du omvendt måske har sat dig rigtig godt ind i, hvad psykisk vold og manipulation er, men er et sted i dit liv, hvor du har brug for at opbygge dig selv, så vil jeg varmt anbefale en bog af Paul Gilbert, som hedder Medfølelse og Mindfulness, kolon fra selvkritik til selvværd. Paul Gilbert, han er ophavsmanden til compassion-fokuseret terapi, så han ved, hvad han snakker om. Og jeg skal nok skrive begge titler i show notes, så du nemt og hurtigt kan komme tilbage til dem. Rigtig god fornøjelse. Altså, jeg bildte mig selv ind. Hun savner mig så meget, at hun har lyst til at vink til mig. Men det er jo løgn. Ja, og jeg kan godt forstå, at du fornægter det, ikke? Ja. Fordi lad os tage eksemplet med din veninde. Hvis du sagde ja til, at du er i forhold med social kontrol, og havde det fint med det, ja, og blev ved med at være i forholdet, hvordan ville du så ikke fremstå over for både hende og dig selv? Ja, præcis. Ikke? Så vi kan ikke gøre noget, vi absolut ikke har lyst til. Nej. Og være bevidste om det. Så ja, det er jo netop, fordi det er ikke nået til vores bevidsthed endnu. Og vi har en meget høj smertetærskel. Nogle af os, især overlevere. Oh yes. Så vi kan sagtens holde sådan noget ud og fortælle os alle mulige andre ting. Ja, og det gjorde jeg i allerhøjeste grad, det der. Og hun havde jo også sådan nogle sætninger, hun sagde, ligesom hun sagde, at jeg ikke var klog nok. Så havde hun jo også nogle andre sætninger, som for eksempel var, at jeg måtte ikke se mine venner. Fordi det gjorde man jo ikke i et voksen forhold. Det gjorde man jo simpelthen ikke i et voksen forhold. Når du lægger trykket sådan, så lyder det nærmest som om, at det er en dødssynd. Ja, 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 og det følte jeg også lidt, det var, ja, på den måde. Og fangard til moderne teknologiprogrammer som Snapchat, ja, hvor at man kan kommunikere med sine venner, hvor beskederne bliver slettet. Så du kom simpelthen derud, hvor du skulle sende hemmelige beskeder, ja, der sletter sig selv, ja, som en spion. Yes, wow. Og jeg skrev, det var da jeg endelig åbnede op for vennerne, ja, fordi jeg holdt det så længe. Og ville ikke sige det, og jeg synes også, det begyndte at blive lidt pinligt, det der med, nu er vi sammen, nu er vi ikke sammen, nu er vi sammen, nu har hun gjort det her, men jeg er sammen med hende alligevel. Jeg synes, det var pinligt, og jeg var fyldt med skam.
Men til sidst så tænkte jeg, nu går den ikke længere. Jeg er simpelthen nødt til at sige højt, hvad det er, der sker. Og så begyndte jeg, fordi jeg så jo ikke så meget mine venner på det tidspunkt. Jeg begyndte at skrive episoderne, konkrete episoder til mine venner på Snapchat. Hvor er det godt. Ja, hvor at jeg fik anerkendelse om, at det er ikke normalt. Som ligesom vagte min indre styrke. Ja, du som blev sagde, ligesom realitetskalibreret, kan man sige. Ja. Ja, noget realitet, helt klart. Og jeg er så glad for, at jeg, selvom det kunne virke som småting, når man skrev det ned, det var det jo slet ikke, når man lagde alle tingene sammen, men at jeg skrev de små ting ned også. Ja. Små detaljer, små kommentarer. De der usynlige ting, som man ikke opdager, går ind og nedbryder ind. Ja, præcis. Og altså, jeg har jo simpelthen så mange fysiske symptomer på alt det, der er sket, at man skulle tro, at jeg havde været i krig. Skal vi prøve at gå reglerne igennem, og så kan du fortælle lidt om de fysiske symptomer, du har fået? Ja. Jeg måtte jo ikke se mine venner, for det gjorde man ikke i et voksen forhold, og jeg måtte heller ikke se min familie, for de var uintelligente. Og det er de ikke. Nej, selvfølgelig er det ikke det. Og hvis de var, så var det sådan, det var. Men det måtte jeg ikke, for de var uintelligente. Og hun kaldte min far for idioten. Nå. Og jeg skammer mig så meget over, at hun har fået lov at tale sådan. Så når hun sagde det, så gav du plads til, at han bare kunne... Ja, det eneste, jeg sagde, det var, jeg kan ikke lide, du siger det der. Ja. Jeg kan virkelig ikke lide, du siger det der. Jeg vil jo heller ikke kalde din far en idiot. Hvor så fik jeg at vide, at hvis man ikke kunne få lov til at kalde, sige det, man tænkte, at han var en idiot, så var det ikke et ligeværdigt forhold, hvis man ikke måtte være ærlig. Aha, så hun projicerer det over, som om, at du er den dominerende part. Ja. Ja, det var faktisk det, hun gjorde. Og jeg accepterede det. Jeg accepterede, at hun talte sådan, fordi at jeg fik ikke noget ud af kampen. Og så er der alt det her med mad, som hun virkelig har været efter mig. Okay. Jeg spiser helt almindeligt, og jeg kan snilt nedlægge en kage, hvis jeg har lyst. Fedt. Ja. Det må man godt. Ja, og jeg har altid haft det godt med det. Jeg har aldrig nogensinde været sådan en, der har tænkt, ej, hvis jeg tager det her stykke kage, så skal jeg gå en tur, eller sådan noget. Jeg har altid haft et mega sundt forhold til min egen krop, men det skulle hun nok komme og ændre. Så hun begyndte at kontrollere, hvor meget du måtte få? Ja, ja. Mm. Og hvad for en type mad, og de der kommentarer. Skal du spise det der? Nå. Okay, ved du godt, at du bliver mega fed? Er at spise det der, og er du sikker på det? Jeg vil ikke have spist det der. Så meget udskammende. Jeg hører dig sige, at hvis du spiser det, så er du ulækker. Ja. Så du står med valget mellem sådan, okay, skal jeg trods hende og spise det og blive kaldt for klam, eller skal jeg bare lade være, og så er det nemmere. Ja. Ikke? Så jeg holdt lidt op med at spise, faktisk. Det giver jo god mening, for det kostede mindre, end at blive kaldt de her ting. Ja, præcis. Og altså, jeg kan stadig mærke hende som sådan en abe på skulderen den dag i dag, der sidder klar til at sige, det der, hvis du putter det der ind i din mund nu, så bliver du fed. Og du får sygdomme og bare dårlige fortællinger. Og det der med at straffe mig med at sige, jamen, vi skal ud og gå en tur. Du spiste jo også den der romkugle, gjorde du ikke? Så hvor vi andre måske hører vores egne stemme, når vi bliver selvkritiske, så hører du faktisk hendes nu. Ja, og jeg havde ikke brug for den stemme, fordi jeg havde det så fint i min krop. Ja. Og jeg har aldrig tænkt
andet end at min krop passer på mig, og jeg passer på den. Mm. Men jeg har det anderledes nu, fordi jeg kan mærke hendes stemme og hendes bevidsthed omkring det, og også lige så vel positive kommentarer. Hov, ej, jeg kan virkelig se dine mavemuskler nu. Det må være, fordi du har spist det, eller det, eller det, eller har bevæget dig sådan og sådan. Så det er lidt sådan en æbe på min skulder i dag, der står klar, og jeg er opmærksom på det, fordi hun havde også en ting med, at vi varede os hver dag. Oh. For at se, hvor mange gram man havde taget på. Wow. Ja. Måske fordi hun også selv lidt havde et problem, ikke? Men blev også mit problem. Det lyder som om, at hun overfører sin spiseforstyrrelse over på dig. Ja. Og det er jo kun noget, der er nemt, hvis man selv fornægter, at man har et problem med spiseværing, ikke? Ja, så i hendes verden er det naturligt. Ja, præcis. Jeg har spurgt hende, tror du ikke måske, du har en spiseforstyrrelse? Det gjorde jeg tidligt i forholdet, dengang jeg stillede spørgsmålstegn med ting, hvor det nægtede hun jo. Men pludselig var det ligesom også en del af mit liv. Ja, så om du vil spise på samme måde. Ja. Men altså, jeg er begyndt at spise romkugler igen, så... Det er jeg glad for at høre. Der er mange af tingene, jeg joker med, fordi jeg synes, det er så komisk. Ja. Altså, jeg er nødt til at fylde det med humor, for at holde ud, hvad der er sket. Var det befriende, at du kan se det med en sådan afstand? Ja, det er jeg nødt til. Så var der det med min indretning. Min indretning af mit hjem. Hun er flyttet ind hos dig. Ja, hun er flyttet ind hos mig. Og dengang hun skrev alle de der søde beskeder til mig på Instagram, så roste hun mig. Fordi hun ved, at jeg går meget op i æstetik, blandt andet. Så det kunne hun jo godt lugte. Det skal jeg rose på. Men pludselig var det et problem. Nu var det et problem. Min indretning, den var stressende. Okay. Og hun kunne ikke holde ud at være der. Jeg boede helt almindeligt. Ja. Så de små ting, som måske har været en lille irritation for hende i starten, som hun ikke har sagt højt, det eksploderer bare. Fuldstændig. Fordi hun ikke selv vil erkende, at du vækker noget afsky i hende. Og så bliver det indretningen, det går ud over. Ja. Og jeg endte jo med at pille alt ned, som jeg havde i mit hjem, fordi at hun jo satte sig i sofaen og gjorde det der, hvor hun sad og havde det dårligt. Nej. Jo. Ej, hvor teatralsk. Det var synd for hende, at jeg havde indrettet på denne her måde, hvordan jeg kunne finde på det. Så lige nu der sidder Louise med lukkede øjne og tager sig til panden. Amen altså, og jeg var jo sød og tænkte, det er godt nok synd. Så jeg pillede jo alle mine billeder ned. Og jeg begyndte at sælge møbler. Ja, så der var plads til hende. Og hendes, hun kunne få noget ro. Det var også sådan noget, hun kunne vække mig med om natten. Okay. Og vække mig og sige, jeg bliver så stresset af dit hjem. Det er søvntortur. Ja, det er det. Det er virkelig blevet sådan en... Det blev virkelig sådan en angst. Hvornår vækker hun mig i dag? Men kan du se ironien i, at du lever i et forhold, hvor der ingen plads er til dig? Fordi du skal hele tiden være til rådighed, og du bliver talt ned til. Ja. Men det er dig, der skal sælge dine møbler for at skabe plads til hende. Ja. Og hun har jo allerede taget 100% af pladsen. Mm-hmm. Ja. Ja, der begyndte min familie også at bemærke det, fordi det er noget, jeg er gået meget op i mit hjem. Og min far sagde sådan, altså, hvorfor? Nå, pas nu på, du ikke giver for meget af dig selv væk. Hvor jeg var sådan, ja, det ved jeg godt, men nu må jeg lige se, om det ikke hjælper. Fordi det var så traumatiserende for mig, når hun satte sig på den der måde, og der kom den der stemning. Ja. Som hun skabte over noget, jeg havde gjort forkert, synes hun, hvor jeg skulle trøste hende, fordi at jeg havde indrettet på en måde, hun ikke kunne lide.
Når hun bliver dramatisk og teatralsk. Ja. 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 Ja, så jeg mistede en masse ting. Og så var der det her med, for at vende tilbage til selvmordstrusler. Hvis jeg holdt fast i en aftale en gang imellem meget sjældent, hvis jeg sagde, men jeg vil gerne til den her aftale med en veninde i dag, det har jeg brug for og savner hende. Så kom stemningen. Mm. Og så startede hun. Nu havde hun det dårligt. Nå. Og ja. Og om jeg ikke nok ville blive hjemme. Og jeg sagde, ej, jeg er simpelthen nødt til det. Jeg var selv desperat. Ja. Jeg skal have luft. Ja, jeg skal lave noget andet. Til at være det. Se hende, min veninde. Ja. Hvor at hun så sagde det der med, at hvis du går nu, så tror jeg altså, at jeg vil gå selvmord. Så. Ja. Wow. Mm. Og det var ikke en gang. Nej, men det er jo virkelig en situation, hvor du skal vælge mellem dig og hende, ikke? Fordi ja. Du vil se din veninde for at få luft, ja. For at overleve. Ja. Og hun tror med selvmord. Og jeg er blevet så mange gange, ikke? Ja. Hvor jeg har aflyst sådan en halv time inden. Ja. Fordi at min ekskæreste har det dårligt. Oh. Så jeg er nødt til at blive og passe på hende. Ja, Maud er syg. Ja. Så der, jeg blev meget isoleret. Mm. Og det er der også mange veninder, der har påtalt i dag, har sagt, jamen, jeg så dig ikke særlig meget i den tid, og det kan jeg jo godt forstå nu, hvorfor. Men der var faktisk en veninde, der spurgte mig dengang, hvorfor siger du egentlig nej så mange gange nu til aftaler? Mm. Og det var jo fordi, jeg isolerede mig med hende. Og blev på en mærkelig måde tvunget til at blive hjemme. Ja, skulle de så sige, at du blev isoleret? Ja. Det er ikke noget, du aktivt har valgt? Nej. Ja, hun sagde de der ting, jeg blæser knuppen ud på mig selv. Jeg blæser den ud. Hvor jeg blev overvældet. Og blev nødt til at blive. Og det har hun også gjort i den tid, hvor vi flyttede hver for sig. Hvor at jeg jo stadig så hende en lille smule. Mm. Hvordan fik du det sekund, hun lige har sagt, at hun skyder sig selv? Det er jo den reelt set, det hun siger. Ja. Jamen, jeg blev så overvældet, at jeg næsten ikke kan beskrive det. Mm. Fordi at jeg sagde noget, eller... Mener du det? Og så bagefter, så gik jeg i gang med at trøste og være omsorgsperson. Så du kommer faktisk til at belønne hendes manipulation, ja. Ubevidst. Ja. Fordi hun vil gerne have en overraskelse, at en effekt hos dig er overraskelse. Hun vil gerne have trøst. Ja. Hun vil gerne have kontrol, at du bliver. Ja. Så hun lærer med tiden, at det her, det kan betale sig. Ja. Jeg trækker bare det der kort, så er Louise her. Og det virkede hver gang. Ja. Fordi jeg gik jo med det samme i gang med, det kan jeg, ved du hvad, jeg skal nok passe på dig. Mm. Det lover jeg. Og kom og sidde her, så nu så er jeg der, og så kan vi snakke sammen. Men det er vildt, når man tænker over udløseren for en selvmordshandling, ikke? Jo. Jeg vil begå selvmord, fordi du skal se din veninde. Ja. Wow. Ja. Ja. Så har hun gjort det med, at hun kaster med ting, og ligesom tager fat i en stol og ryster den. Okay. Sådan virkelig aggressivt. Altså mens du sidder i den? Nej, bare sådan på afstand kigger på mig og ryster den af mig. Jeg ved ikke, om det er sådan en mini-trussel. Og så har hun bare kastet med alt godt fra havet. Også dine ting? Dyre ting? Faktisk aldrig med mine ting har hun kastet med. Fordi jeg havde jo ikke nogen tilbage. Nej. Af mine egne ting. Nej, det var solgt. Ja, de er solgt. Og altså, hun har smadret sin telefon 1500 gange. Den har jo bare fyret afsted min retning, ikke? Og hvor jeg er gået og samlet
iPhone-skærmstykker op efter. Så du skulle rydde op efter hendes materielle vold? Ja, du er sindssyg. Jeg skulle rydde op igen. Og så har hun jo gjort det der med, at hun er rigtig dygtig til at formulere sig. Mm. Fordi så har hun måske nogle dage efter, så har hun sagt sådan, ej, jeg er så glad for, at vi ikke er sådan et par, der kaster ting efter hinanden. Det er bare så glad for, at vi ikke er sådan nogle typer. Kan du genkende, hvad det er, hvis du har hørt de andre afsnit? Jamen, helt sikkert, men hun leger jo med min virkelighed. Ja, det er gaslighting. Ja. Lige præcis. Hvor jeg jo nærmest har siddet og tænkt sådan, nå, jamen, kastede hun så ikke med det alligevel, eller... Husker jeg forkert? Ja. Er det mig, der er skør? Ja, og så også den der fortælling, hun havde om, at hun ikke var et aggressivt menneske, som jo også kørte i mit hoved. Jamen, hun er jo ikke aggressiv. Men det var hun jo. Og nogle gange kunne hun også påtale mig som aggressiv. Selvfølgelig. Ja, fordi at hvis jeg lavede de der bitte små, ej, det kan jeg altså ikke lide, du siger. Ej, du er jo du er aggressiv nu. Mm. Hold da op, hvis hun havde sagt, min far var en idiot, og jeg havde sagt, det kan jeg altså overhovedet ikke lide, du siger. Så ej, hvor er du aggressiv. Ja, jeg hører også, forskydning af roller er et tema her, ikke? Fordi hun siger både, der er ikke plads til mig i vores forhold. Og hun siger, at du er et krænkende offer. Ja. Og hun siger, at du er aggressiv. Ja. Og hun siger, at du har et særligt forhold til kontrol. Ja. Det er jo alt sammen ord, som beskriver hende. Ja. Men hun vil gerne have dig placeret eller positioneret som krænkeren. Fordi så har hun jo flere rettigheder. Ja, det er det. Og så havde hun jo... Hun havde jo sådan noget... Hvis jeg stillede nogle krav, så kunne hun finde på at sige, jeg kommer efter dig. Okay. I den periode, hvor vi skulle til at flytte fra hinanden og sælge vores bolig, så skete der jo også alt det her økonomiske vold, hvor hun gerne ville have fat i alle de penge, jeg havde skudt ind i boligen. Nå. Hun havde ikke givet en krone, og jeg havde givet plus 200.000, hvor jeg sagde, altså, selvfølgelig skal jeg have de penge med. Vi har ikke boet her i særlig lang tid. Jeg synes, det er etisk ukorrekt af dig at sige, du vil have dem, sagde jeg til hende. Mm. Og det skulle jeg aldrig have sagt, for så var der skideballe. For hun ville jo så gerne have fat i de her penge. Og det var i den sammenhæng, hun især sagde, du skal bare vide, at jeg kommer efter dig, og jeg kommer med nogle advokater, som jeg kender, og vi slagter dig. Fuldstændig. Ja, der fortsætter truslerne igen. Ja. Jeg holdt heldigvis fat og kontaktede selv en advokat, der sagde, at jeg var i min fulde ret til de penge. Selvfølgelig. Ja. Du er jo ikke gift. Nej. Hun har ikke været med til at købe det. Nej, og det var det, der var så absurd, fordi i starten troede jeg jo bare på det, hun sagde med, at hun sagde, jamen jeg har ret til halvdelen, og så var jeg sådan, nå ja, hvis du har ret til det, så er det vel sådan, det er. Men det så i hendes hoved var jeg allerede blevet gift og skilt? Ja. Og det er jo også noget af det, hun også gjorde, det der med at være gift. Hun flippede skrot på mig, skældte mig ud for den, jeg var, og fortalte mig, at jeg var mindre værd, og hvordan jeg var forfærdelig. Og så 2 timer senere, når jeg ligesom var færdig med at have angstanfald over alt det, hun havde sagt, så kunne hun komme hen og sige, du er bare mit livs kærlighed, og vil du ikke gifte dig med mig? Du er fantastisk, og jeg vil giftes med dig her, og det skal være en sommerdag. Og det er jo sådan en implicit form for gaslighting, ikke? Det er, når vi ikke direkte fornægter, hvad der lige er sket, men lader som om, at det ikke er sket. Ja, og så dagen efter igen, så kunne hun finde på at sige, jeg skal aldrig giftes. Ja. Så du vidste aldrig, hvad hun mente, hvad der var sandt? Jeg kunne ikke regne med det, hun sagde nogensinde. Mm. Det opdagede jeg jo. Mm. Hvordan kom jeres brud? Jamen, det kom ved, at jeg til sidst ikke kunne mere. Mm. Jeg havde sådan en ting med, at jeg, når jeg kom hjem fra arbejde, hvor jeg havde holdt min pause på cykelstien,
Og jeg var kommet hjem og lige taget imod det første læs af hendes palaver. Så gik jeg op på det øverste toilet og låste døren. Og ja. Så satte jeg vasketøj over, så man ikke kunne høre, at jeg sad og hyperventilerede. Og der gemte jeg mig hver dag. Fordi det, hun kunne jo heller ikke finde på at vaske tøj, for guds skyld. Det var jo en del af rengøringen. Ja. Så det kunne jeg jo med fred i sjælen sige som undskyldning til, at jeg gik derop, og så sad jeg bare på gulvet og hyperventileret og fattede ikke, hvad der foregik. Så du er en mor for et ekstra barn, der ikke kan klare sig selv? Ja. Som er gået i flyverskjul eller i dækning? Ja. Og trækker vejret? Ja. Mm. Og nogle gange kom hun op og bankede på. Ja. Hvor at jeg jo bare gik fuldstændig i panik. Og jeg kunne også finde på nærmest at skrige ud sådan, jeg åbner ikke, jeg åbner ikke, jeg åbner ikke. Wow. Ja. Så det er det sidste kald på kontrol, kan man sige. Ja. Vores brud skete ved, at... eller det første start på vores ægte brud skete, at hun igen havde sagt et eller andet til mig. Og så nu var jeg bare så fyldt, at nu kunne jeg slet ikke klare mere. Og jeg endte med at komme ud af toilettet den dag og sagde, vi skal sælge vores bolig, jeg skal ikke være her et sekund mere. Så I har købt en lejlighed sammen? Ja. Og lang tid efter I mødte hinanden? Det var meget kort efter, fordi ja. Det var det der med, at hun igen pressede mig til noget, jeg slet ikke var klar til, og jeg min bolig stressede hende, og det var heller ikke i den rigtige nabolag. Dem, der boede her, det var nogle socialt udsatte mennesker, synes hun. Ja. Det er det overhovedet ikke. Fordi du når jo både at sælge alt i din lejlighed, hun når at flytte ind. Ja. Du når at give afkald på din lejlighed. I køber en ny lejlighed sammen. Ja. Og jeg kan huske, at I er sammen i alt i et år. Ja, lidt mere. Ja. Sådan halvanden-agtig. Ja. Men det er jo netop også meget beskrivende for det psykisk voldelige parforhold, ikke? At alt går ekstremt stærkt. Ja. Og jeg er bare blevet presset. Ja. Og jeg skulle jo aldrig have solgt min lejlighed. Men det... Jeg nægter den dag i dag at sige, at jeg fortryder, fordi jeg vil ikke straffe mig selv på den måde. Nej. At leve med, så skulle jeg gjort sådan, så skulle jeg gjort sådan. Det nægter jeg simpelthen, for det er for hårdt. Det er jeg rigtig glad for, du siger, fordi det er det, der tager aller længst tid i bearbejdningen. Det er alt for hårdt at straffe sig selv på den måde. Jeg gjorde, hvad jeg kunne, og jeg agerede, som jeg gjorde, fordi at jeg blev udsat for nogle ting. Men vi sælger vores bolig, og i den periode, der ses vi stadig. Og vi flytter også hver for sig, og vi ses stadig. Okay. Fordi at jeg prøver at sætte grænser. Jeg prøver at sige, nu er det slut. Men hun er meget dygtig til at sige, det er det ikke. Og får ligesom skaffet mig tilbage hver gang. Altså smiger hun dig, eller lokker hun, eller truer hun dig til, at I skal ses? Det er nok en blanding af det hele. Hun bruger ligesom forskellige metoder, afhængig af, hvad der lige virker. Og nogle af gangene har jeg også blokeret hende jo alle steder, hvor hun jo så har kontaktet mig på mail. Hvor at hun ligesom har skrevet sådan nogle ting, som for eksempel, at nu har hun modermærkekræft. Så igen meget dramatisk og teatralsk. Ja, hvis jeg ikke svarer, så har hun corona. Og så slutter hun altid mailen med et spørgsmål. Mm-hmm. Så man er tvunget til at forholde sig til noget. Ja. Og så den ene gang, apropos det der at gå frem og tilbage, den ene gang, så siger hun, jeg synes, vi skal ringe sammen. Jeg tror, det er bedst, vi ringer sammen. Uden at sige, hvad I skal tale om. Ja, det er også og det klassisk. Er bare lort, fordi jeg falder i og fjerner blokeringen. Og taler i telefon med hende, når det ender med, hun kommer hjem til mig om aftenen. Ikke? Wow. Og så kører vi igen. Fordi hvis ikke hun må komme hjem til dig, så prik. Ja. Mm. Ja, fordi så dør hun jo af modermærkekræft. Som hun måske har, skriver hun. Ikke? Men det har hun jo ikke. Men
Altså, jeg har lyst til at sige, at min grænse er nået, men den er jo for længst nået. Men den er så langt over, at jeg til sidst faktisk bliver meget vred. Hvilket er berettiget, vil jeg sige. Jeg finder simpelthen bare sådan vrede inde i mig selv, som jeg bare tager imod med åbne arme. Ja. Fordi det er så dejligt at føle noget andet. Ja, en urkraft. Ja, ja. Så jeg skælder hende ud, og jeg siger til hende, du udsætter mig for psykisk vold. Og jeg skælder og skælder og skælder og skælder ud. Er hun stille? Nej. Eller prøver hun at afbryde dig? Hun prøver at manipulere mig. Okay. Og ligesom også lidt efterfølgende prøver ligesom at tage mine narrativer over på hende selv og sige, nej, du udsætter mig for psykisk vold. Men det gør jeg ikke. For det har jeg også selv tænkt, hov, er jeg også selv tavlig? Igen om mønstret forskydning af ansvar, ikke? Jo. Men jeg skælder hende ud, og altså jeg kan bare mærke sådan en kraft ind i mig selv til at gå fuldstændig amok. Og det er faktisk sådan, vores forhold slutter med så meget vrede inde i mig, og så en altså fuldstændig blokering af alle medier, alle mails og andre. Jeg tror, der er rigtig, rigtig mange, som vil ønske, at det havde været deres afslutning. Altså som går og drømmer, dagdrømmer om den her samtale, hvor de bare altså vælter ud med det hele og sætter dem på plads. Ja. Hun har også sendt nogle mails til mig efter, inden jeg fandt ud af, hvordan man rigtig blokerede på mail. Så sendte hun mig jo mails, fortsat lange, lange mails, som enten var det der, jeg elsker dig, du er mit livs kærlighed, jeg kommer aldrig til at glemme dig, og du har ændret mit liv, og bla bla bla. Men så kommer der ligesom nogle andre mails også, som lyder på, at nu har hun jo en juristkæreste. Jeg tror ikke en skid på det. Jeg tror ikke, den person eksisterer. Nej, du er heller ikke interesseret i, hvad hun laver. Nej. Hvor hun skriver sådan noget i mailen. Ja, du var jo så vred på mig til sidst, så jeg tænker, du er glad for at vide, at jeg er videre med en ny kæreste. Og jeg tror, det var 2 uger efter eller sådan noget. Ikke? Og jeg tror stadig, det er løgn, fordi hun er en løgnhals. Men det er også, altså helt til at starte med, at det er jo også lige meget for dig. Ja, fuldstændig lige meget. Altså, du behøver slet ikke hoppe med på den der krog med at spekulere på, om den kæreste er der eller ej. Og jeg har heller ikke bedt om informationen. Præcis. Hun prøver på at vække nysgerrighed og en sorg ved dig. Fuldstændig. Men den dag i dag er hun fuldstændig blokeret alle steder, men altså, jeg gruer. Altså, jeg holder øje. Fordi at ja, hun kunne godt finde på at dukke op. Du holder øje. Ja, jeg er opmærksom. Eller vagt. Hvad giver det dig, og hvad koster det dig at gå og holde øje og være på vagt? Det koster mig et nervesystem, der simpelthen kører på fuld hammer. Ja. Og det koster mig så meget stress. Men det skruer nemlig i mine ører. Ja. Altså, jeg er bare så stresset over hende, og den bydel, vi boede i sammen, den nærmer jeg mig ikke den dag i dag. Altså, det er blevet sådan et skræksted for mig. Det er ikke en bydel, jeg færdes i, eller har færdes i, før vi boede der. Men man skal tage metroen for at komme derhen, og det gør jeg ikke. Så du tager heller ikke metro? Nix. Så det jeg hører er, at du har udviklet angst. Ja, ja. Med meget undgåelsesadfærd. Ja. Altså som ikke bare er, jeg bryder mig ikke om at gå forbi hendes lejlighed. Nej. Det er en helt bydel, og det er metrosystemet, som hun har
Som hun har taget fra dig? Ja, altså hun har taget så mange ting. Hvor lang tid skal hun have lov til det? Ikke særlig meget længere, har jeg besluttet. Fedt. Mm. Jeg går til psykolog, som er en af de ting, skide godt, som jeg tror, at er sundt. Hvis man gerne vil øve sig i at have det lidt bedre. Præcis. Mm. Hvis man gerne vil tættere på den, man har lyst til at være. Ja. Og der hende, min psykolog, hun lavede sådan en behandling på mig, sidst jeg var der. Det hedder et eller andet MDR. EMDR. Ja. Eye movement. Ja. Ja. Og hun sådan sidder og tapper på ens hænder, imens man skal genkalde nogle episoder. Og der var virkelig mange ting, jeg havde glemt. Og det var faktisk der, jeg blev mindet om hendes mund. Ah. Altså, jeg kunne bare se den for mig. Den der skældud mund, der er konstant af i bevægelse, og som aldrig holder pause fra at være efter mig. Ja. Og det var jo også imens, at vi var sammen, at jeg ligesom, det gik op for mig, at jeg ryster. Mm. Altså, at min krop konstant ryster. Indeni eller udenpå? Udenpå. Okay. Altså, og mine hænder ikke kan stå stille. Mm. Og jeg kan ikke kontrollere det. Og så havde jeg en episode for nylig, hvor at der var sådan en radiatorlyd, den der banken på en radiator, hvert andet minut. Den, kender du lyden? Ja, hvis der er luft i rørene. Ja. Hvert andet minut kom den der lyd, og hver gang den kom, så fik jeg et chok. Okay. Jeg blev så bange, at hele min krop, den, jeg skreg næsten. Wow. Hele min krop rystede, og jeg kunne ikke ligge stille. Og det endte med, at jeg bare kunne mærke den der angst i halsen, der bare åd mig. Mm. Og jeg kunne ikke få vejret ordentligt og begyndte det der, hvor vejrtrækningen bliver svær. Og det var der, jeg kom til at tænke, hold da op, hvor har hun bare været med til at skade mig. Mm. At jeg kan have sådan en reaktion på en almindelig ting. Ja, dit nervesystem er jo helt vildt meget i alarmberedskab, ikke? Ja. Og det ville stemme overens, hvis du gik på en mørk vej, der var en, der fulgte efter dig. Fuldstændig. Men her, der er det jo alle de gamle minder og gamle traumer, som stadigvæk insisterer på at sidde fast. Ja. Så det er jo klart, det er også det, soldater oplever med PTSD. Ja. At de er hele tiden på vagt, og de husker, også når de ikke har lyst. Ja, præcis. Ja. Og jeg har lidt sådan en distancering til det hele, der er sket. Jeg er simpelthen nødt til at distancere det bare en lille bit smule til hverdag, fordi ellers så er det bare for drænende. Så jeg prøver at pakke det lidt væk, og så tager jeg det frem. Men det er jo ikke noget, man kan kontrollere, men jeg prøver. Jeg kan godt mærke det på dig. Ja, jeg prøver. Jeg kan godt mærke, at der er sådan en armslængdes afstand, at lige nu der sidder vi og kigger på minderne sammen. Mm. I en sikkerhedsafstand. Ja. Jeg mærker ikke på dig, at du smelter sammen med mindet, eller, nej, eller bliver særlig rørt for den sags skyld. Nej. Hvilket jeg tror er rigtig sundt. Ja. At du kan lave de her lufthuller, hvor at, det gider jeg ikke tænke på lige nu, eller det skal grines af. Ja. Og så når du møder op i exit-cirklen, eller hos din psykolog, som du er tryg ved, hvor der er sikkerhed, jamen, så kan du så gå ind og mærke det igen. Ikke? Ja, og det er det. Ja. Så jeg har ligesom fundet min egen måde at håndtere det, og også taget en beslutning om, at det ikke definerer mig. Ja. Har jeg taget en meget stor beslutning om. Jeg var noget, inden jeg mødte hende, og det er jeg stadig nu. Efter jeg har mødt hende, selvom jeg har ændret mig, så er jeg stadig mig. Ja, fedt. Og måske kan du, det er en fortolkning, måske kan du mærke den Louise, du var, før du mødte hende igen. Ja, det kan jeg. Ja. Det kan jeg virkelig mærke, og det lister sig langsomt positivt ind på mig.
Jeg har også haft en meget mørkere tid, altså efter bruddet. Men jeg synes, at nu begynder jeg at mærke, at jeg havde selvværd inden, som hun jo fik fuldstændig nedbrudt, synes jeg. Og nu kan jeg mærke, at det prøver jeg at finde igen. Finde tilbage til mig. Ej, hvor godt. Mm. Det er jo faktisk det næste, jeg meget gerne vil ind på. Ja. For jeg synes, at det er vigtigt, og det er også det, som sæson 1 af Hvorfor gik du ikke bare har både præg af, at udbrede viden omkring, hvad er psykisk vold, hvornår ved man, at det er det, der foregår. Ja. Men jeg har lige så meget brug for, jeg fornemmer også, at mine lyttere har lige så meget brug for, at få mere viden og erfaringsdeling omkring, hvordan vi så bygger os selv op bagefter. Mm. Fordi der er jo blevet taget stykker væk fra os. Ja. Hvordan får vi så de her byggesten på plads? Hvordan får vi opbygget det her selvværd? Yeah. Jeg har jo lige skrevet en e-bog om emnet, som snart kommer ud, men jeg kunne godt tænke mig at få dine personlige erfaringer, fordi det er faktisk her, at guldkornet ligger. Ja. Mm. For det første vil jeg sige, skriv et brev til dig selv. Ja. Sæt dig ned, tag et stykke papir, skriv. Kære Louise, og så det, som du mærker. Jeg har selv i mit brev skrevet, at det er okay, at jeg har reaktioner på det, der er sket. Fordi at når jeg har det svært, så går jeg tilbage til mit eget brev til mig selv. Og så får jeg validering af mig selv. Du giver dig selv validering, det du skulle have haft fra en partner. Og det synes jeg er selvomsorg. Mm, det er det. At sige til sig selv, hold kæft, en lort mand. Hvor er du stærk, og hvor er det bare okay, at du er ked af det nu. Og så læs det igen og igen. Jeg har også skrevet, husk, at du er derinde, og at du er stærk. Og det er sådan en... sådan en mantra, jeg nærmest siger ind i mit hoved, når jeg er lige ved at smelte. Ja. Og så vil jeg sige en måske mere aggressiv selvomsorg. Det kunne være, det har jeg gjort, at skrive nogle ting ned, du gerne vil slutte fred med, som er sket. Eller et billede af personen og brænde det. Ja. Det har jeg gjort også. Det synes jeg er en god, rigtig god idé. Fordi den fysiske manifestation af at se noget, der forsvinder, kan altså noget helt andet, end hvis vi bare mentalt forestiller os, at nu gider jeg ikke det mere. Fuldstændig. Mm. Altså, jeg har sat ild til et billede af hende, og jeg havde det bare så mega fedt i min håndvask. Ja, fedt. Og jeg har også lavet et papir, hvor jeg har skrevet ned, hvad jeg gerne vil slutte fred med, hvad der er sket, som jeg har brændt i en brændeovn. Og så vil jeg sige, at selvomsorg er også at sige til sine veninder, eller til sin familie, eller den ene person, man er tryg ved, eller hvem det kunne være, at sige, nu vil jeg gerne fortælle dig en historie om mig, og så fortælle hele forløbet, ligesom dem, du læser op. Ja. Fordi at man kender sine tætte godt, men det er noget andet at fortælle den. Altså lave sådan en tidslinje for sig selv over, hvad er det, der er sket, og så sige den højt, eller få læst den op i en podcast, eller hvordan man har brug for at sige det højt. Ja. Og jeg tænker, at det er rigtig, rigtig sundt i forhold til at få det landet og bearbejdet. Ja. Og få det bevidnet. Og vi skal også huske på, at det er jo en fortælling om mig selv. Ja. Så trin 2 jo er netop, hvad skal være min nye fortælling om mig selv? Ja, præcis. Nu kan jeg vælge frit, jeg kan definere mig selv. Hvem vil jeg ønske, at jeg er? Eller hvad kunne jeg godt tænke mig, at andre sagde om mig? Så vi får kontakt til ens værdier igen. Ja, præcis. Mm.
Ja, og så vil jeg faktisk godt lige læse lille nogle fire sætninger, som jeg fik på sådan et retreat, hvor at underviseren sagde, prøv at sige den her sætning til dig selv. Mm. Og så når man havde sagt det ind i sig selv, så prøv at sige det til en inde i dit hoved, som har gjort dig ondt. Ja, det er meget buddhistisk det her med at oplyse vrede og stolthed med medfølelse. Ja, og det man skulle sige, det var, må du være rolig, må du være tryg, må du være sund, må du være elsket. Ej, var det godt. Og jeg synes, det var så fint at prøve at sige ind i mit hoved til min ekskæreste, det hjælp. Ja, fordi at der ser vi på vedkommende med kærlige øjne. Vi ser både, at personen er forstyrret, og vi ønsker det bedste for personen. Ja. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at lytterne lige nu får kontakt til inden i dem selv. Få kontakt til sig selv, om du vil læse det op en gang til, og så får vi inden i os selv kontakt til den anden, som vi sikkert tænker på. Har du lyst til at læse det op to gange? Ja, selvfølgelig. Godt. Først kan man lukke øjnene, hvis man vil, og så kan man tage en dyb vejrtrækning. Må du være rolig? Må du være tryg? Må du være sund? Må du være elsket? Mm. Jeg synes, det er lidt ligesom at give sig selv et kram. Ja, præcis. Det er meget omsorgsfuldt. Ja. Det er sådan, vi vil tale til vores gode venner, men sjældent siger til os selv. Mm. Og nu skal vi give slip på en eks. En skurk. Ja. En nederen person. Har du lyst til at læse det op igen for lytterne? Må du være rolig? Må du være tryg? Må du være sund? Må du være elsket? Fedt. Det er så varmt. Ja, det giver noget ro. Ja. Vi holder op med at ruminere, at have tankemylder og dårlige tanker om personen. Ja. Mm. Og den har i hvert fald hjulpet mig. Mm. Både til mig selv og til min eks. Mm. Og i det hele taget bare for lige at mærke mig selv. Mm. For det har jeg da helt sikkert haft svært ved. Mm. Og det er jo også en del af den her distancering, at finde tilbage. Og så er det jo forskelligt, hvordan man er, men jeg vil bare sige, husk at du er god nok, som du er. Ja. For det har jeg også sagt til mig selv. Husk at du er god nok, som du er. Mm. Husk dig. Husk at du er vigtig. Skal det være de sidste ord i vores samtale? Så meget. Ja. Tusind tak, fordi du kom, Louise. Tak, fordi jeg måtte. Og tak for din fortælling og dine kærlige ord. Selv tak.